Halløj og velkommen til lineære differentialligninger af første orden. Først skal vi kigge på sætningen, så skal vi se på beviset, derefter skal vi kigge lidt på forskudt eksponentiel vækst, så skal vi se på animationen, og så skal vi til sidst lave øvelse 8. Sætning. Fuldstændig løsning til y mærke er lig med b minus ay, for at hvert par konstanter a er lig med alt andet end 0, og b er den fuldstændige løsning til differentialligningen y mærke lig med b minus ay, givet ved y er lig med b divideret med a plus ce opløftet i minus a gange x, hvor c er en vilkårlig konstant. Og jeg vil lige nummerere ligningerne her, og jeg vil kommentere nogle af skridtene undervejs. Som i på nummer 1 for eksempel, der har vi bare differentialligningen y mærke er lig med b minus ay. Og i nummer 2, her har vi plusset med ay på begge sider. På nummer 3, på nummer 2, der har vi indsat integrationsfaktoren, ja, det er det, den hedder, på begge sider, højre og venstre. Og til punkt nummer 4, kan vi se, at to venstre sider her faktisk er ens på både på nummer 3 og punkt nummer 4. Og det kan ses ved at differentiere produktet y og e i ax på venstre side af 4 her. Hertil er der så blevet benyttet produktreglen for differentiation, men den har vi ikke lige fået ind her. Deal with it. Og fra punkt nummer 4 til punkt nummer 5 udnytter vi, at stamfunktionerne til e i ax, det her var stamfunktionerne til e i ax, er lige med faktisk, eller stamfunktionen herfra er det samme som, ja, er 1 divideret med a, skal lige komme i gang her, 1 divideret med a gange e i ax plus c, hvor c her så er en integrationskonstant. Og til sidst her har vi egentlig bare divideret med e i ax på begge sider, og så har vi fået den fuldstændige løsning til y mærke er lig med b minus a, og den fuldstændige løsning lyder y er lig med b divideret med a plus ce opløftet i minus ax. Jeg håber, det er forvirrende, mand, det vil jeg have lært her om sætningen. Så vi vil gennemgå lige et eksempel for en ordens skyld. Vi tager eksempel 3 fra bogen, fra Systime-bogen, matematik A3. Fuldstændig løsning. B er lige med 0,75 og A er lige med 0,25, og den fuldstændige løsning til differentialligningen er givet ved y er lige med 0,75 divideret med 0,25 plus c gange e opløftet af minus 0,25x. Det vil sige, det er lige med 3 plus c gange e opløftet af minus 0,25x, hvor c er en konstant. Nogle particular løsninger. Vi bestemmer først den løsning for f af x, hvis graf går gennem 0,1. Det er den her, blå her. Det vil sige, at f går gennem 0 er lige med 1, og det vil så sige, at 3 plus c gange e opløftet i minus 0,25. X skal så være minus 0,25 gange 0, fordi at x her er lige med 0. Og det er godt klaret og klippet, Niklas, du har link til det der afsnit ind over selve resultatet, jeg håber vi kan se det. Nå, men det er så lige med 1, og det vil så sige, at c er lige med minus 2. Det vil sige, at f af x er lige med 3 minus 2 gange e opløftet i minus 0,25x, som også er lige med 3 minus 2 gange 0,7788 opløftet i x. For en anden løsning, for g af x, den her, gælder, at når g er 4 er lige med 5. Den kan bestemmes på samme måde, og resultatet er, g af x er lige med 3 plus 5,44 gange e opløftet i minus 0,25x. Graferne for f og g ses her sammen med deres fælles asymptote, som er y lige med 3, se de samme herude, og alle løsningskurverne til differentialligningen har denne asymptote, der i øvrigt selv er en løsningskurve, nemlig den, der svarer til c er lig med 0 i den fuldstændige løsning. Så er spørgsmålet, hvordan kan man argumentere for, at linjen y er lig med 3 er asymptote til enhver løsningskurve? Hvordan ved jeg det?
Det kan man gøre ved, at i den fuldstændige løsning y er lige med 3 plus c gange e opløftet i minus 0,25x, går e opløftet i minus 0,25x mod 0 for x gående mod uendelig. Derfor vil y nærme sig 3 for enhver værdi af c, når x går mod uendelig. Når man snakker om forskudt eksponentiel vækst, så bruger man også det, man kalder den fuldstændige løsning, som er y er lige med b divideret med a plus c gange Eulers tal opløftet i minus ax. B divideret med a, det er en konstant, og resten det er så en eksponentiel funktion, så de er egentlig sammensat. Hvis man så skulle tegne en løsningskurve til differentialligningen, så har den så samme form, har den derfor samme form som en eksponentiel funktion. Den er bare forskudt med konstanten b divideret med a op ad y-aksen, som man kan se her. Man kan så se, at der er tale om forskudt eksponentiel vækst, fordi man kan se, at kurven er eksponentielle, også på grund af, at det er sammensat en eksponentiel funktion. Og så siger man så, at den er forskudt med b divideret med a, altså konstanten. Og i de tilfælde, hvor c er mindre end 0, som man kan se hernede, der vil grafen, udover at være forskudt, som den er, så vil den også vende på hovedet, som man kan se her. Her ser vi så to løsningskurver til differentialligningen y-mærke er lige med b minus ay. Og her til venstre ser vi så en løsningskurve, hvor a og b er større end 0, og her til højre ser vi en løsningskurve, hvor a og b er mindre end 0. Man kan se, hvis vi starter med den her til venstre, hvor a er større end 0, så kan man sætte det ind her på a's plads, og når a så er positivt, så vil hele det her op give et negativt tal, fordi der står minus foran, hvilket gør det her ned til negativt tal. Derfor ser grafen sådan ud, altså at den falder. Så kigger jeg over til højre, hvor a er mindre end 0, og man sætter a ind her, som så vil være et negativt tal. Så siger man minus og minus giver plus, derfor giver det hele det her plus, og det er derfor en stigende graf. Man kan ved denne animation her, som man ser, der anvender man også den forskudte eksponentiel vækst, hvor man kan se i det her tilfælde, så er det en vandbeholder, hvor der løber vand ind af dette rør, og så løber der vand ud af det her rør. Det vand, der løber ind af det her rør, det løber ind med en konstant hastighed, og udløbet hernede, det er konstrueret sådan, så udløbshastigheden er proportionel med vandhøjden, som man kan se her. Vandhøjden y kan så beskrives ved differentialligningen, som er dy divideret med dt er lige med b minus ay, hvor b så det svarer til den konstante indløbshastighed, og a gange y, det er udløbshastigheden hernede. Hvis man så, som i det her tilfælde, har lavet a være større end b, man kan indstille de forskellige faktorer a, b og y0. Hvis man så justerer a, så a er mindre end b, så vil grafen gå på hovedet, eller gå opad, i stedet for at den normalt vil gå nedad. Derved vil vandstanden her i beholderen så stige, fordi der løber mere vand, end der løber ud. Og jo mere vand der er i her, jo mere vil der løbe ud. Man kan så også se, at det er en eksponentiel funktion, for jo mere vand der er i beholderen her, jo hurtigere vil der løbe vand ud hernede. Og jo mere vandet så falder, så vil den her hernede, der vil der blive lukket mindre vand ud. Så derfor så vil grafen enten til sådan, således ud, gå op eller ned. Og derfor kan man se, at det er en eksponentiel